Hej venner og velkommen til den her video. I dag skal vi lægge makeup, og jeg vil bare gerne lægge makeup sammen med jer, fordi jeg synes det er hyggeligt. Fordi så kan vi også snakke om nogle ting. Ting piger gør, som drenge ikke ved. Så jeg har en masse makeup med i dag. Så jeg så bare uden min hæve, fordi jeg skal være. Så lad os bare komme i gang. Og jeg elsker allerede det her, fordi det er min første video. Men det her er ikke min stemme. Det her er min rigtige stemme. Lad os komme i gang med makeupen faktisk. Ja, jeg har skincare, som... Ja. Det er blåt. Seriøst. Okay. Så vil jeg bare smøre det ud. Nu når det er så dejligt færdigt. Ja. Gør jeg sådan her. Sådan. Det de sprayer lidt i ansigtet. Det er bare som om det kommer. Jeg tager lige derfra. Jeg behøver ikke noget, fordi mit hår er tilbage, så det er det. Så sprayer jeg lige mit ansigt. Det går lidt bedre nu. Ja, så kan vi faktisk ind med 2 primer. Ja, det var lige. Ja. Jeg har 2 primer, vi går ind med. Det her er den helt nye, jeg har fået, og den har jeg set nye. De begge to er helt nye. Den her har jeg fået min mormor, og den her har jeg fået min moster. Så jeg tænker, vi går ind med den her, jeg har fået min moster først. Og så går vi ind med den, jeg har fået min mor. Altså, den sprøjter lidt meget ud. Så de er ret kendte, de her nye. Så ja. Men jeg synes, det er mega hyggeligt at sidde og snakke med jer. Men lad os snakke om det, vi skal. Ja. Altså. Ja. Skal vi ikke bare droppe det, og så snakke om mig i så fald? Altså sådan en ting om mig. Ja. Fordi jeg ved jo ikke så meget om mig. Jeg er jo helt ny. Jeg bliver YouTube. Det er min allerførste video. Så ja. Ja, og jeg er mega glad. I har rigtig min mor, hun har hjulpet mig. Så blinder vi det ud. Eller sådan smart. Ja, det blæser lidt-agtigt. Men ja. Så tager det også lidt hurtigere. Ja, jeg er helt lidt derude-agtigt. Jeg har fået lavet mine vipper i dag, så det skal jeg ikke. Og der går jeg faktisk bare ind med den der Queen fra Essence, den der lille en. Jeg bukker mine øjne, eller jeg sådan revner lige ud med en børstørkte. Og så, prøv lige. Ja, og så bukker jeg mine øjenvipper. Det gør jeg tit. Det er sådan, det var lige en fejl. Det er sådan min nye rutine for tiden. Ja. Nå, så tænker jeg nok, skal vi komme videre? Jo. Så går jeg faktisk ind med 3 concealer. Ja. Fordi en af dem er rigtig mørk, og en af dem er rigtig lyse, og en af dem er mega god. Og den her, det er den mørkeste farve, jeg har lige nu. Så ja. Den er faktisk rigtig god, så går vi ind med den der er rigtig lys, eller sådan også lidt mørkagtigt. Men den går vi ind bare med der, hvor jeg så lagt det andet. Og den her er helt fuld. Så åbner vi den. Så er det ikke særlig godt, men det er okay at putte lidt her. Under og under. Sådan. Ja, det er fint. Og så kan vi faktisk bare direkte ind og sprøjte det her i mit ansigt. Sorry, hvis jeg misser nogle steder for jer venner. Og så sprøjter jeg også lidt med min beauty blender. Det blender det bedre ud for mig-agtigt.
hedder den? Ja. Jeg er rigtig, rigtig glad for den her kanal, fordi jeg håber, I vil følge mega meget med i mit liv, og det er sådan også om min liv, og det poster jeg også om her, når jeg har lagt den her video op, måske. Ja. Så ved jeg måske det, og så, ja, selvfølgelig vil jeg snakke om min marsvin. Jeg elsker min små marsvin, og nu kan vi faktisk starte direkte ind med bronzer. Den her er for Baby Gone Blonde, Baby Gone Bronzer. Ja, og så kan jeg tage ind med det her. Her modifiere mit hår. Og så her. Og her. Ja. Jeg er super glad til jer, der bare følger med i mit liv. Altså ikke mit liv, men sådan, ja. Og I må virkelig gerne stille spørgsmål om, hvis I har nogle spørgsmål om, hvor vil jeg starte min kanal, for eksempel, eller sådan noget. Altså, det vil jeg vil altid svare på nogle spørgsmål. Men hvis jeg ikke lige ved spørgsmålet, så svarer jeg helst ikke. Så ikke spam det med alt det der. Fordi hvis jeg slet ikke svarer på den, så er det fordi, jeg ikke ved, hvad du mener. Okay, venner. Så de. Og bare rolig, jeg vil ikke gøre nogen ondt. Jeg vil bare gerne sådan, hey, har det sjovt inde på min kanal og hygge. Jeg elsker at poste videoer, så I skal ikke være bange for mig, venner. Jeg elsker at høre i største steder. Jeg skal lige med min parfume, min yndlingsparfume. Den hedder Thank You, og jeg har fået den i Numelos. Så ja. Så skal vi faktisk fejle direkte ind med min blush. Baby Gone Blush fra Essence. Live and Cheese, og den her er for Cheesy Dip, og det er fra Numelos. Eller, den er bare fra Numelos. Jeg elsker sådan lidt farveagtigt i kinderne. Forstår I, hvad jeg mener? Ej, sådan skal jeg se med den her. Altså, jeg forstår godt, at I tænker, ej, nu putter den for meget på. Men venner, det er bare min makeup-rutine. Jeg kan godt vise min rutine. Det er noget, jeg elsker. Så er det i mit hoved igen, lige der, hvor det der er, og så undrer I nok over, hvad det er. Det er bare sådan noget, der gør, så det holder lidt bedre. Men jeg kan sgu ikke lige huske, hvor jeg købte det henne. Så jeg kan ikke fortælle jer det, søde venner. Jeg gad godt, hvis jeg kunne huske det. Altså nogle gange tager jeg sådan, jeg glemmer lige at gøre det igen. Så tager jeg nogle gange bare lige min concealer, hvis der er kommet lidt for meget på. Og dupper. Sådan. Så. Og så blender jeg det først ud der. Ja. Så jeg kan godt mærke, at det har en ret hyggelig vlog. Altså. Jeg skal nok svare på dem. Jeres kommentarer. Og så gør jeg det samme her. Der hvor jeg synes, der er for meget blush, gør jeg det selvfølgelig. Så. Og så blender jeg det ud, jeg har på næsen. Hvad skal I have til aftensmad, hvis det er okay at smage det? Fordi jeg synes, det skal være pizza. Så ja, filen er min beauty blender. Det er mig rigtig. Den er her.
sprøjter jeg lidt vand på den, fordi jeg skal blende det her ud. Og der hader jeg sådan, hvis det ikke blinder sig sådan agtigt godt ud, så bliver jeg sådan lidt rasende. Og det vil vi jo helst ikke have, det skal. Så ja. Hvis I ikke kan lide min video, så er det okay, så bare smut. Jeg vil ikke have noget hate helst. For sådan, jeg elsker det allerede, det her job. Så ja. Så går vi ind med, hvor er det? Så går vi ind med highlighter, der kunne jeg ikke lige finde noget, så vent, jeg vil bare til. Jeg fandt min highlighter. Den er fra W7 Hollywood Bronco. Ja, jeg har brugt lidt for meget af den her. Og ja. Så fucking meget på fingrene. Så jeg var lige inde og vaske hurtigt. Og så der. Jeg elsker TikTok. Eller ikke noget. Det er fordi jeg drømmer lidt om TikTok. Jeg gider ikke på. Så vi mangler stadig bare lidt, ikke? Men vi kan færdig. Elsker nogle gange highlighter. Nogle gange hedder det lige pludselig bare sådan puff. Så går vi lige med en store her. Det går vi den her i lidt derovre. Mest her, altså kører vi den der. Og det gør vi det samme herovre. Så. Kan I se der? Jeg tror lige hurtigt at den kan se lidt bedre. Kan I se det? Kom. Kan I lide det? Ej, okay, jeg har ikke fået blandet det så godt ud, men okay. Det er svært, når man sidder i solen. Er det bare mig, der synes, det er så mærkeligt ud på noget? Jeg synes, det så lidt cute ud på en måde, agtigt. Så bare lidt sommer efter sommer ud. Men det ser ret smukt ud alligevel. Og jeg elsker, at Annika er mega god. Så ja, jeg håber, I kan lide min video egentlig. Selvom den er lidt langagtigt. Men det er også en mega video. Og når det gælder mig med makeup, så kan det godt tage mig lang tid. Men vi er ikke færdige, vi mangler min læber. Jeg er snart færdig med den her påske. Jeg elsker den. Ej, vi dropper lidt liner. Vi skal spidse den. Ja, så skal vi med den her. Og så den her. Her er lige min anden lip liner. Jeg fandt min gamle, eller fandt en anden en, okay. Så gør jeg med den her fra W7. Ja, så gør jeg med den her for os W7.
Jeg elsker. Nu skal jeg lige. Jeg bor stadig sammen med mine forældre, for vi glemte den her. Kom bare lige hurtigt ind. Vi har den stadig, den her Powerpuff, jeg har. Den her glider den der. Jeg glemte sgu lige alt om min powder. Fordi jeg gik helt op i venner. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Jeg er rigtig glad for, at I så med hertil. Og hvis du gjorde det, så er du rigtig sej. Tusind tak. Og så vil dit liv ønske dig held og lykke. Hej!